Fleksibilitet, kvalitet og præcision. Det er nøgleordene for Reservedelsfabrikken AS, som er en solid og veletableret underleverandør af pladeemner til industrien. Virksomheden blev stiftet i 1985 med produktion af karrosseridele til bilindustrien. Vores motto er, at vi aldrig siger nej til en opgave. Det har ført til konstant tilgang af nye kunder, også i skibsindustrien og elektronikindustrien. I dag er vi underleverandører til alle virksomheder med behov for at få løst specialopgaver, der vedrører bearbejdning af mange former for metal. Med 65 medarbejdere og 5.200 kvadratmeter produktions- og lagerhaller kan vi effektuere alle ordrestørrelser, fra de mindste stykproduktioner til volumenproduktioner i flere 100.000 styks. Vi kan hjælpe dig med alt fra de første streger til det færdige produkt. I dialog med kunden foretager vi den egentlige konstruktion ved hjælp af avancerede programmer som CAD/CAM og SolidWorks med tredimensionelle animationer af varen. Til bearbejdning benytter vi de mest moderne og effektive maskiner, hvoraf de nyeste er fuldt automatiseret og robotstyret. Det betyder store tidsmæssige besparelser og forbedret logistik. Der kan arbejdes i pladetykkelser op til 20 mm, og vedhæng fjernes automatisk og skånsomt, uden at efterlade synlige spor i pladen. Med tredimensionel laserskæring bryder vi med fortidens begrænsninger og åbner for et væld af nye muligheder for affasning, skråsnit samt efterbearbejdning og opdatering af emner. Alle ordrer kan, hvis kunden ønsker det, effektueres som en systemleverance. Det vil sige, at vi udfører alle delopgaver, der er forbundet med en produktion. Når pladebearbejdningen er udført, sendes emnerne til lakering hos en af vores underleverandører. Herefter monterer vi emnet med alle tilhørende dele, hvorefter de færdige produkter embelleres og sendes til kunden eller ud til slutbrugeren fra vort færdigvarelager. Reservedelsfabrikken har indrettet sin produktion på fleksibilitet og hurtig omstilling. Det betyder, at der konstant dukker nye udfordringer op. Vekslende opgavetyper kræver know-how og ekspertise i betjening af avancerede maskiner. Alle medarbejdere gives derfor gode muligheder for videreuddannelse, hvilket har gjort Reservedelsfabrikken til en spændende og attraktiv arbejdsplads med et meget lille rekrutteringsbehov. De fleste af virksomhedens højt specialiserede CNC-operatører er således avanceret i deres nuværende ansættelse. Med en stabil og højt uddannet arbejdsstyrke er vi derfor godt rustet til fremtiden. Din opgave er med andre ord i sikre hænder, når du overlader den til Reservedelsfabrikken.